Bits og bytes er baseret på det binære talsystem, og det binære talsystem regner med to tal, 0 og 1. Det binære talsystem det kræver strøm eller ikke strøm. Ligesom hvis du tænder på din kontakt, på en eller anden kontakt, så er der strøm, og når du slukker på den, så er der ikke strøm. En bit er den mindste regneenhed i en computer, og den har enten en værdi på 0 eller på 1. Og en byte er defineret som 8 bit, så det vil sige, som jeg har herovre. 1 bit, det er sådan en. Det er et tal her. 0 det er 1 bit. Og en byte er alle de her 8 bits til sammen. Jeg har altså prøvet at skrive mit navn her, og så har jeg lavet mig kigge herinde på ASCII-tabellen, som er den tabel, man kigger på, når man skal finde bits og bytes. Her der er det binære her. Det er en byte på 8 cifre. For eksempel, når jeg fandt mit store P her, der kunne jeg se, at det havde tallet 80, og byten er her. Hvis man selv skal regne det ud, så går man ind og siger, stort P giver, det har tallet 80. Så jeg skal finde ud af, hvilke af de her tal lagt sammen giver 80. Og i store P's tilfælde, der er det 64 og 16, der giver 80. Derfor har jeg sagt, 128 bruger jeg ikke til noget. Der sætter jeg et 0. 64 bruger jeg, så der sætter jeg et 1. 32 bruger jeg ikke, så der sætter jeg et 0 der. 16 skal jeg bruge, så der sætter jeg et 1. Og de sidste 4, 8, 4, 2 og 1 skal jeg ikke bruge, så der er 4 nuller. Den måde har jeg sådan set brugt hele vejen ned, og det er sådan set den måde, jeg har fundet frem til det. Alle computere, alt det vi skriver og gør på vores computer, bunder i det binære talsystem, og bits og bytes, altså alt digital teknik, så computeren er i princippet designet til kun at arbejde med 0 og med 1 tal. Så alt i alt, binære tal, det er et totalsystem, som består af 1 og 0, og det bliver anvendt i elektriske kredskaber, som for eksempel computeren, hvor en kontakt kan være tændt eller slukket. Og 8 bits er 1 byte.